Hej med dig. Hvor er jeg glad for at se, at du er her i dag. Det er jo også tegn på, at du gerne vil blive klogere på, hvad UGC er. Til dig, der ikke ved, hvad det er, så UGC det står for User Generated Content, på dansk brugergenereret indhold. Det vil sige indhold, som er skabt af brugere til brugere. Det kan være brugere, ligesom du og jeg, af et produkt eller en service. Det vil sige en virksomhedsbrand, hvor det er, at du skaber indholdet, i stedet for at indholdet kommer ud af virksomhedens egen mund. I dag der vil jeg fortælle dig hemmeligheden for at opbygge en stærk og relaterbar identitet som UGC Creator. Efter i dag, at du har set den her video, så vil du have en klar niche. Du vil også vide, hvad det er for en målgruppe, du skal rette henvendelse til. Og det vil give dig en retning, som kan hjælpe dig med at skabe relevant indhold, som vil være alt andet lige langt mere autentisk og målrettet, end hvis du ikke ved, hvilken retning du skal gå i. Når du rammer puden efter i dag, så forstår du din egen personlige branding. Du vil også vide vigtigheden af autenticitet for netop at få succes med UGC. Du vil have fundet din egen passion som UGC Creator, og du vil forstå, hvilke forskellige UGC-nicher du kan arbejde indenfor. Du vil vide, hvordan du finder din egen UGC-niche, som du brænder for. Og uanset om du vælger at fortsætte rejsen sammen med mig eller UGC, så vil jeg give dig et fif med, som du kan implementere allerede fra i morgen af. Hvis du gør det, du plejer, så får du det resultat, du plejer. Så allerførst så vil jeg anbefale, at du slukker din mobil, og du spidser ørerne, og ligesom laver fuld opmærksomhed på det, jeg fortæller. Jeg kan ikke multitaske, og det kan du heller ikke. Så min mission, det er at hjælpe kvinder med at lykkes med UGC, uden at vakle, og være den støtte, som jeg selv manglede. Jeg startede min UGC-rejse, inden UGC var en ting i Danmark. Det betyder også, at jeg havde ikke nogen at støtte mig op af. Jeg cravede efter indhold og efter at opsnappe mere viden omkring UGC. Jeg har brugt timevis foran skærmen, dagevis, årvis på at komme hertil, hvor jeg er i dag. Så en masse, jeg er ikke super god til sprog, men jeg har set en masse videoer. Jeg har læst en masse teori omkring UGC på engelsk, fordi jeg bare har cravet efter mere viden, fordi man ikke kendte til UGC i Danmark, da jeg startede op. Det gør også, at jeg har lavet en masse fejl, og det er fejl, som jeg kan forklare dig, så du ikke laver de samme fejl. Det betyder også, at jeg kan lære tingene videre til dig på langt kortere tid, og det betyder også, at du kan komme i gang med nogle samarbejder og komme i gang med at tjene penge hurtigere, end hvad jeg selv gjorde. Og det er alle de ting, jeg gerne vil lære videre til dig. Det er ikke fordi, det skal handle om mig, men jeg vil gerne fortælle lidt omkring den her skabertrang, som jeg har haft fra da jeg var helt lille i virkeligheden. Jeg ville gerne være skuespiller eller sanger. Jeg var ikke super god til at synge, men der var et eller andet, der drev mig der. Jeg tog i øvrigt på skuespillerskole til optagelsesprøve og fandt ret hurtigt ud af, at det ikke var noget for mig alligevel. Derefter så tog jeg på handelsskole for at blive dekoratør, fordi det her med at stille ting flot op, det var noget, der inspirerede mig. Det her med at få det til at fremstå sådan smukt og salgsbart. Det var også derfor, jeg kom på Instagram i sin tid i 2012, da det var en billedapp. Min profil var dog ikke åben dengang, var sådan en helt personlig profil. Og først dengang, hvor video egentlig blev en ting på Instagram med stories og sådan nogle ting, blev min profil åben. Det gjorde også, at hvis jeg havde, kan man sige, kommet i gang tidligere, havde jeg måske også været et andet sted der, end jeg er i dag. Mit fuldtidsjob har igennem 15 år været som sælger, og det jeg elskede allermest ved det var de her personlige relationer, som man får med kunderne. Derefter så blev jeg selvstændig, og opgaverne var mange. Man havde mange kasketter på, og tingene rykkede lidt over på en anden side af bordet, så jeg var ikke lige pludselig sælgeren, som solgte produktet til kunden. Nej, jeg var producenten, som skulle, kan man sige, have mit produkt ud over rampen og ud i den hvide verden. Jeg fandt også ud af, at den her skepsis, når det er, at det er virksomheden selv, der fortæller
historien, den er stor, kontra hvis det er, at det er andre, der fortæller historien om produktet og om virksomheden. Men det jeg var drevet af, da jeg var selvstændig, var alle de her, kan man sige, online markedsførings, sociale medier, videoer og den her fortælling om selve produktet og hvad det kunne og sådan nogle ting. Og det var det, der ligesom drev mig. Så hvorfor fik jeg øjnene op for UGC? I virkeligheden så var det tilfældigt, at jeg fandt ud af, at UGC var sådan rent teoretisk en ting, som jeg har dog set tv-shops, da jeg var lille, og synes det var enormt kikset. Men jeg fandt ud af, at brugere, kan man sige, af forskellige produkter, forskellen fra at være influencer til at være UGC-creator, var jo, at det er til selve virksomhedens kunder, kontra at det ikke er noget, som er ud til følgere. Og den her måde at, kan man sige, fortælle historien på, den kombination af salg og, kan man sige, fortællingen omkring produktet, og så at det var sådan lidt mere jordnær, end at det var sådan poleret, og det skulle være fint og så videre. Det var bare sådan lidt back to scratch, og det var egentlig det, der gjorde, at jeg synes, det var interessant. Så det var en ny, interessant måde at fortælle historien på, frem for at det var noget, som var opstillet. Så selve UGC-termen var tilfældigt, at jeg fandt ud af, at det i virkeligheden var en annonceform. Hvad er det for en annonceform? Man kan jo lave annoncer på mange måder, men den magi, som der er ved UGC-annoncer, det er, at du opdager tit og ofte ikke, at det er en annonce. Det gør også, at der kan gå nogle sekunder, som jo er dyrebare sekunder for en virksomhed, som ønsker at, kan man sige, få vist sit produkt ude i den hvide verden. Ved at kunden, som sidder og ser indholdet, ikke lige til at starte på opdager, at det er en annonce. Det gør bare, at man får sådan en lyst til at lytte, fordi det ikke er virksomheden selv, der siger det, men at det er en anden kunde, der siger det. Så måden, at annoncerne er bygget op på, er oftest, at de skal fange seeren ved hjælp af en hook. Det er der ikke så meget nyt i, at de første par sekunder af en video er vigtige sekunder for ligesom at fange opmærksomheden. Og derefter kan det være bygget op ved, at man ser produktet i brug. Det kan også være noget med, at man ser en eller anden problemstilling, eller hvad brugeren har gjort tidligere. Og det er det, der gør, at det er sådan lidt mere magisk, at man får sådan en tendens til, at man gerne vil lytte til det. Så det er det, UGC kan. Det skaber sådan lidt en anden vibe, end hvis det er en poleret reklame, hvor det hele er opstillet. Fordi man allerede fra starten tænker, ja, men det er jo også en reklame, så selvfølgelig skal det fremstå godt. I forhold til din egen personlige branding, så er det vigtigt at sige nej. Og hvorfor er det så det? I virkeligheden at sige nej, er i virkeligheden at sige ja til ægte brugergenereret indhold. Jeg ser desværre en tendens lige nu, fordi at UGC er blevet en ting i Danmark, og noget, som mange kender til efterhånden, at det er noget, der findes. Så det her med at blive UGC-creator, jeg kan sagtens forstå, at der er mange, som er drevet af den her historie om gratis produkter, og at man bliver betalt for gratis produkter. Problemet er bare, at hvis det er, at du siger, man skal selvfølgelig også betale skat af de produkter, men problemet er bare, at hvis det er, at du siger ja til i øst og vest, til det ene og det andet osv., så kan virksomhederne ikke mærke dig. De vil ikke kunne forstå, hvad du er for en creator. Så ved at sige nej, er i virkeligheden at sige ja, fordi at du er jo dit eget brand. Så hvis du springer fra det ene til det andet, så er du allerede utroværdig. Det duer ikke, at du den ene dag reklamerer for et produkt, og så den næste dag, så reklamerer du for det samme produkt hos en konkurrent. Det er i hvert fald ikke,
kan man sige, særligt troværdigt. Så i virkeligheden, så skal du faktisk brænde så meget for produktet, at du kunne finde på at lægge det op på din egen profil. Kontra, jeg har set den her ting med, at hvis du bliver UGC creator, så behøves du ikke at lægge tingene op på din egen profil. Det er heller ikke noget krav, men hvis ikke du har lysten til at lægge det op på din profil, fordi at produktet ikke er et match, så er produktet ikke et match, og så er der ikke, kan man sige, produkt- og personmatch, og så skal du ikke lave reklamen, for på et eller andet tidspunkt, så vil virksomheden mærke, at du er off. Det vil også skinne igennem på selve annoncen, at du ikke ægte brænder for det. Så i virkeligheden er at sige, kan man sige nej, er at sige ja til ægte user-generated content. Så hvis du skal bevare den her annonceform, og at den her troværdighed, der er omkring UGC-annoncer, så er det vigtigt, at du har en klar retning, og at du ved, hvilken niche du ønsker at arbejde indenfor. Fordi ellers så er vi allerede ved at, kan man sige, ødelægge annonceformen allerede inden den kom til Danmark. Jeg har været lidt inde på det omkring autenticitet for succes som UGC creator. Det her produkt- og personmatch, det er så hamrende vigtigt. Så hvis du mærker noget forkert i maven, at det ikke er noget, som du ægte brænder for, så for Guds skyld sig nej til opgaven. Det er ret vigtigt. Så hvordan finder du så din passion som UGC creator? Den her ægte user-generated content. Allerførst så er det vigtigt, at du finder nogle interesseområder, nogle services, som du i virkeligheden bruger i dit daglige liv, og som kan være også produkter, som du bruger, og som du har lyst til at købe. Så hvad er det for nogle produkter, som du ikke kan undvære, og som du bruger i dag? Det er jo det, du skal skabe user-generated content til. Og det er de virksomheder, som du skal ud, og du skal have kontakt til, og skabe indhold til. Fordi kun sådan skabes ægte user-generated content. UGC-nischer, det kan være alt lige fra, kan man sige, almindelige billeder, det kan være videoer, reels på almindelige, på almindelige post, hvor det er organisk, hvor det er, at du skaber indholdet, hvor virksomheden lægger det op. Det kan også være annoncer, de her reklamevideoer, som er bygget op med en hook, visuel shoots, det her problem, som produktet løser. Det kan også være packshots, som er UGC-billeder, hvor at det er billeder i selve brugs, altså hvor produktet er taget i brug. Det kan være modelbilleder, hvor det er, at billedet bliver vist sådan lidt ligesom sådan en testimonial. Det kan også være smukke billeder i privat hjem, altså sådan nogle interiørbilleder for eksempel, hvor det er, at den har den her vibe af, at det er fra et privat hjem, at det ikke er noget, der er opsat. Fordi billeder, som er opsat, kan være rigtig fine på en hjemmeside, hvor det er, hvor du har klikket dig ind, men i forhold til den her købsrejse, så er det vigtigt, at det ligner noget, der er organisk, at det ikke er opstillet. Det kan også være brugeranmeldelser på Trustpilot, og i virkeligheden, når du ægte brænder for et produkt, så er det super nemt at lave en brugeranmeldelse på, på produktet, fordi du har lige, kan man sige, fortalt, hvad det er for et produkt, og hvorfor det er så godt, som det er. Fordi at du skaber indhold, som er produkter, som du ikke kan leve uden. Så det er ret nemt at lave de her brugeranmeldelser. Så UGC kan faktisk være alt det. Det kan også sagtens være, at du har lavet UGC i dag. Du er bare ikke blevet betalt for det. Og det er det, der er hele humlen i det her. Fordi forskellen er, når det er, at du begynder at arbejde strategisk med UGC, så får du nemlig betaling for det indhold, som du skaber. Så dagens lektie i dag, det er for, at du ligesom kan komme til at få din niche,
så skal du skrive 10 emner, 10 produkter eller services, som du ægte interesserer dig for, og som du brænder for, og som du bruger i dit daglige liv. Om du selv kunne finde på at købe det, hvorfor du synes, det er fedt, hvorfor du køber det her, og ikke konkurrentens. Det er ikke, fordi du skal sige noget dårligt om konkurrentens. Du skal egentlig bare skrive, kan man sige, the unique selling points, det vil sige de her USP'er, som gør, at du køber det her produkt frem for noget andet. De her unikke egenskaber, som det her produkt har, dem skriver du ned. Og på den her måde, så vil du stå langt stærkere, når det er, at du skal ud, og du skal tage kontakt til brands. Fordi tit og ofte har man en tendens til at snakke om sig selv som creator. Det vigtige, og det siger jeg kun fordi, jeg har jo siddet på den anden side af bordet. Når du får de her henvendelser, og vi fik mange henvendelser om, at man gerne vil lave reklame for et produkt. Når du får de her henvendelser, så er det vigtigt, at det er sådan lidt mere, kan man sige, modtagerorienteret. Det vil sige, at du taler ind i et sprog, som virksomheden ønsker at få deres, kan man sige, deres produkt. Altså selve virksomheden ønsker jo, at du taler ind i, hvorfor det er, at du synes, at deres produkt er fedt, men jo ikke, at det er bare fordi, du synes, det er fedt, men faktisk, hvad det er, du kan hjælpe virksomheden med. Så ved det, at du allerede nu kan ligesom visualisere eller skrive ned, hvad de unikke, kan man sige, egenskaber på produktet er, og hvorfor det er, at du synes om det, det gør allerede, at du står langt stærkere end dem, der tæppebombarderer og bare laver, kan man sige, multiple, skulle jeg til at sige, laver, de her pits, som jo er masseproduceret. Det er meget, meget vigtigt, at du laver det personligt. Og her, der får du ligesom et værktøj til, hvorfor det er, at du kan få aftalen. Så du laver 10 emner på de her produkter eller services, som du interesserer dig for. Så var der den her med guldkornet. Og det er, at når du taler til alle, så taler du til ingen. Og jeg ser desværre oftest en fejl, når det er, at vi er på sociale medier, så taler vi til alle. Det har vi en tendens til. Så når mange siger, nu skal I bare se, venner, har I tænkt på, kan I alle have en fantastisk dag, Selve følgeren, som ser det, føler sig som et nummer i rækken, føler sig netop som følger, og 1 ud af 1000. Det er langt mere modtagerorienteret ved, at du siger, nu skal du bare se, har du tænkt på, kan du have en fantastisk dag? Og når nu du skal til at skrive de her annoncer, er det meget, meget vigtigt, at du siger du, og at du ikke begynder at sige I og tale hen over hovedet på folk. Fordi problemet ved det er, at det er ikke så, kan man sige, salgsbar. Den, der sidder og lytter til det, vil ikke på samme måde føle, at der bliver talt direkte til, kontra hvis det er, at man taler sådan ud i mængden, ud til alle. Og det er oftest også det, som mange har en tendens til at gøre på sociale medier. Og bare det, at du ændrer I til du, det har så kæmpe stor effekt, særligt inden for markedsføring. Så det er fiffet. Godt. Nu skal du lave en øvelse. Du skal nemlig lave en videotestimonial, og du må kun nævne et produkt. Og jeg tænker, det må da være det letteste i verden, fordi du har lige lavet en liste med 10 emner på produkter eller services, som du ægte brænder for. Så hvis du kan nævne et, og kun et, og det skal være det bedste, så skal du fortælle foran kamera,
hvordan det er at bruge det, hvorfor du synes om det, og du skal tale frit om din brugeroplevelse. Hvad er godt, hvad er mindre godt, eller hvad undrer dig, og hvad tænkte du, da du fik det i hænderne? Og har det løst et problem? Hvad gjorde du, inden du fik produktet? Det er de ting, som du egentlig bare skal tale om. Og ærlige anmeldelser, de belønnes. Så hvad får du så til gengæld? Du sender den her video til mig, og så giver jeg dig 1-til-1 sparring på den her video. Jeg giver dig feedback på videoen i forhold til, hvordan du har grebet det an, hvad du fortæller osv. osv. Og det er kvit og frit. Du sender den bare til mig, og jeg giver dig feedback. Nu har du 2 muligheder. Du har den ene mulighed, at du kan gøre, som du plejer, og så lægger du dig bare i seng, og så gør du, som du plejer. Du kan også vælge at tage den her niche-skabelon med mål og retning for din niche, for ligesom at finde ud af, hvad det er for nogle virksomheder, du skal have kontakt med, når det er, at du starter som UGC Creator, hvad det er for nogle produkter, du ægte brænder for. Du laver den her ærlige videoanmeldelse, som du sender til mig, og som jeg giver dig 1-til-1 sparring på. Du stjæler mit fif, implementerer det allerede fra i morgen, eller i dag for den sags skyld, og taler du-sprog frem for at sige I. Du investerer i din UGC-karriere, og du tager det første skridt på rejsen. Det vil sige, at du sender den her video til mig og giver dig sparring på det, og så starter rejsen som UGC-creator. Så hvis du kontakter mig, så vil jeg enormt gerne hjælpe dig på din UGC-rejse, og du er altid velkommen til at skrive til mig. Jeg hedder by Chris på Instagram, og ellers min hjemmeside, den kender du allerede. Du ringer bare til mig, det må du også, eller skriver, og så får vi en snak omkring UGC, for jeg vil enormt gerne hjælpe dig. Så det var ordene. Jeg håber, at du har fået noget ud af det, og hvis ikke, så gør du bare, som du plejer. Tak for nu.